der var det Michael Nørlem, der havde nummer 1. Prøv lige at se, hvordan de dragte, de kører i de to inderste spor, de ligner hinanden. Men det er altså Michael Nørlem indvendigt, og så er det udvendigt Kenneth Andersen med Cru Classé. Og nummer 1, Catch Me, tager føringen, men det går langsomt, det kan man næsten se. Vi ser en galop for Clumsy, denne her Kekadjet hoppe, som er godkendt på 22. Den var ude i rutinløb for Anders Pedersen, men fik fejl på. Vi ser også en galop nede i feltet for Localcons lillebror Dexter efter Broadbarn. Den kom dog tilbage på rette tanker og blev alligevel godkendt. Vi ser, at Mark Beck han kører en touring, der ligger fjerde herovre på langsiden efter at have haft 20 meters tillæg. Det er en af de heste, der går allerbedst i det her prøveløb, den der ligger fjerde. De åbner de første 500 meter, og det går i 32 fart. Så kigger vi ned også. På tredje plads har vi Dayton Down, som køres af en tilbagevendt Morten Størup. Det er lang tid siden, vi sidst har set ham i vognen, men han var ude her med familien Thorhauge og hans egen Dayton Downs i et prøveløb efter tre mislykkende optrædener de første tre gange. Foran bliver der sat lidt mere fart på, efter at nummer 2 Cru Classé har overtaget teten, og den er på vej op til de første 1000 meter efter 27,2. Så altså 27 fart de første 1000 meter, det betød, at man skærpede tempoet til 22 efter de første 500 meter. Og sådan gik de så ud på den sidste runde. Den blev kørt i 20 fart foran med Cru Classé i spids, fulgt af nummer 1 Catch Me, der dog får en fejl på om lidt. På tredjepladsen har vi 5 Dayton Downs, og bag den toårige Empoli, som er godkendt på 23, men som i dag løb 22-4 i rutinløb. Men pæn afslutning, det kan vi jo selv se her af billederne. Så er der hul ned til Clumsy. Bag ved den har vi Dominique Avalon. Også den havde haft en galop på undervejs, men nåede også at blive godkendt for Jakob Christiansen, følges med Dexter. Det sidste var ind mod mål Dexter, der går udvendigt her, hvor vi så galop foran for Catch Me. Men det var da ikke sådan, at det bare var et løb, der havde heste, der stor imponerede. Nej, det var heste, der ligesom var ude og skulle godkende sig. På det her tidspunkt blev man måske lidt nervøs for, om banen den ville være langsom i dag. Men vi så en galop her rundt sidste sving for Dayton Downs med nummer 5. Ellers var den kommet hjem på en 23-tid. Nu måtte den nøjes med en 24-notering. Jeg sagde, der var en god afslutning af Empoli, og den går jo helt op til Cru Classé her op igennem opløbet. Udvendig Empoli, som er en snapshot-touring på Open Straight, og den kommer hjem på 22-4, mens den indvendige Cru Classé kommer hjem på 23-2, og de er lige over stregen. Derefter Clumsy, der kommer hjem på 24-0, og så fulgte et Catch Me, der ej blev godkendt på 24-0, da den jo er 4 år gammel.